Danmark kunne have gået i alle mulige retninger. Danmark kunne have blevet kommunistisk stat. Det samfund, vi kender, har ikke fundet sin form endnu. Der var korrupte politibetjente, der var mange. Der var modstandsfolk, som havde troet, at efter befrielsen ville de få en vis indflydelse i det samfund, der kom. Det fik de aldrig rigtigt. Der var hjemvendte SS-soldater, som skulle forsøge at integrere sig i samfundet igen. SS-soldater, danske SS-soldater, som havde kæmpet på tysk tjeneste. Og så var der som sagt den her håbløshed, som føltes sådan mere og mere betryggende. Det var et samfund, der simpelthen var sprængfyldt af konflikt. Og det er den arena, jeg går ind på og prøver at fortælle ud fra. Så det er sådan et sted, hvor intet er faldet på plads, og alt stadigvæk er muligt. Der er en stor historie også i bogen, der, som man kalder påskekrisen i 48, hvor man var overbevist om, at Danmark stod lige foran et kommunistisk kup. Og man gjorde alle mulige tiltag der. Der er ingen, der stadigvæk i dag ved, om det var rigtigt. Men der var forlydende og stærke bevægelser fra Polen og andre steder, som så ud som om, at Danmark kunne blive det næste. Danmark fortsatte jo sin politik efter krigen med ikke rigtig at tage stilling. Vi fortsatte med at sætte os i midten. Det er aldrig godt i en stor politisk konflikt, at man ikke kan vælge side. I sidste ende var det jo nok NATO-medlemskabet, det der dengang hedder Landhavspakten, der gjorde, at vi endelig valgte side. Danmark oplevede for første gang at have et korrupt politi. Man skal forstå en ting omkring politibetjentene på det tidspunkt. De var ekstremt presset. Først havde de brugt de tre første år besættelsen på at gå tyskernes ærne. Vi havde jo sådan en fantasi om, at vi var frie, selvom vi var besatte, fordi vi havde en samarbejdspolitiker. Men betjentene blev sat til at arrestere modstandsfolk og overlevere dem til Gestapo. Altså, de blev sat til at gå tyskernes ærner, og det skabte også en stor modvilje mod politiet i befolkningen. Takken for at have gjort det, det var at blive sendt i koncentrationslejre i 44. Det vil sige, blive udsat for en tilfangetal, som var traumatiserende og ødelagt. De fleste de kom hjem med ar på sjælene, som fortsatte resten af livet. Da de så endelig kom hjem, så blev de genindsat i deres stillinger. Uden behandling. De havde jo alle sammen PTSD, og det var ikke noget, man kendte til dengang. Og her blev de yderligere presset, fordi moralen var lav. De havde det meget, meget skidt. Og det er den måde, at sortbørsen på det tidspunkt kunne komme ind under huden på dem. Deres leveforhold blev ikke bedre. Og lige så langsomt så eroderede sådan, hvad skal man sige, etatens høje moral. Og mange blev korrupte. Jeg har stor sympati for betjentene. Jeg synes, det er uretfærdigt at sige, at de bare er korrupte, og fordi de var grådige. De blev ikke behandlet godt på nogen måde. I romanen er det jo en gendækning af dommen mod Peter Bangs Vej. Men det oprindelige mord, eller det autentiske mord, det blev sådan et symbol på en mørk efterkrigstid. Det var meningsløst, virkede det til et blodigt, brutalt, ritualiseret på en mystisk og gådefuld måde. Det skræmte befolkningen helt vanvittigt, og der blev skrevet om det i månedsvis efter. På et tidspunkt, der arbejdede over 100 politibetjente på det mord. Det blev betragtet som det vigtigste mord at opklare for at få ro på. Og det var jo i kølvandet på andre mord. Altså det var en tid med mange uopklarede mord. Men det her fremstod altså som symbolet på den her efterkrigstid, hvor ingen rigtig kunne finde rede i, hvad der var lavet.